så skyder vi en lille video igen heroppe fra First Camp Hasmark Strand på Nordfyn. Jeg har taget Tobias med i dag, som skal hjælpe os og forklare lidt nærmere, hvad de her QR-koder går ud på. Det er jo sådan, at vi, I må gerne følge med her, så skal vi lige vise. Vi har jo haft et samarbejde med Erhvervsskolen UCL i Odense, som har en linje International Hospitality Management. De laver hvert år nogle case-studier, og i år der har de jo fået lov til at komme herop og kigge lidt på os. Og der var vi jo ind og fik høre deres flotte præsentationer og idéer og forslag på, hvordan ting kan gøres bedre. Og som sagt, vi kunne godt ønske os at få en hurtigere og mere direkte feedback fra gæsterne, og der kom de med fortsat, det kunne jo digitaliseres. Det har Tobias fået lov til at arbejde lidt videre med, og nu har vi så i dag fået sat det op og færdigt og kan gå i gang. Jeg tænker, at Tobias skal få lov til at præsentere lidt mere omkring, hvordan det faktisk kommer til at fungere her på campingpladsen i praktikken. Både for os som teamet på Hasmark, men også for gæsterne. Vi har jo lavet de her QR-koder her, som sørger for, at gæsterne de har en direkte måde at kommunikere, uden at skulle gå op i receptionen og spille deres ferie og deres tid på at vente i kø. Når de scanner den her QR-kode, så kan de direkte sende en besked til hele teamet, og så kommer opgaven ind, og den kan løses direkte. Om det enten er noget rengøring, der mangler, eller om der er noget, der er gået i stykker, så skal vi nok komme over med det samme. Og det er jo hele ideen med det her, så vi gør lidt opråb med udtrykket feedback, og sige i stedet for feed forward, fordi her kan gæsterne hjælpe os og hurtigt komme frem med og få løst de ting, der skal løses på campingpladsen. Så gæsten kan hurtigt give os besked, og vi kan komme ud og sørge for, at det er lækkert på campingpladsen, så at vi kan skabe en god oplevelse for de mange gæster, der kommer og besøger os.